Hej og velkommen til. I dag der spiller vi Fortnite solo, men alligevel lidt med Xiaomi, som vi får se. Der kommer sådan en ny gun burst ting, som jeg troede først den bare fandtes i kister. Det gjorde den ikke. Jeg fandt ud af, at det var mythic, ikke mythic. Exotic. Final thoughts efter at spille lidt med den. Den er lort. Altså ja, den er ikke worth. Men jeg prøver den lidt og alligevel ikke ret meget, fordi jeg køber den en del gange, men jeg bruger den næsten ikke, fordi altså den er ikke særlig god. Så vil jeg hellere bruge en sniper. Ja, eller et eller andet. Jeg ved ikke. Ja. Lad os bare komme i gang. Jo, man kan godt se, der er lidt huller. Ligesom om, at der er også nogle små nogle der. Okay. Jeg ved så ikke, om det bliver ligesom med Slurpee, hvor det var, at der landede cirka 40 mennesker i Slurpee. Fordi det er... Ja, der er så måske lidt mere loot i... Eller det ved jeg ikke, om det er. Er det mere loot i Coral? Tror jeg ikke, det er. Specielt ikke nu, hvor det er, at det bliver taget. Men der er flere mats, så. Og hvorfor er der en sort... Ikke? Det er sådan en sort... Hånden er ikke nu. Der er også en sort cirkel oppe i Coral på mappet. Det er ikke herinde, men det var på det lille map før. Måske ikke dumt at lande heroppe, for eksempel. Men lige får et våben, lige nakker de der guards. Det er ikke et våben. Wait. Wait. Det er det. Og der, okay, er et våben. Hvem er det, der går hernede? Wait, er han en NPC? Det er det, vi stikker en ting. Okay, det... Okay. Tak. Det, wait, det vidste ikke, der var en ting. Nå. Jamen, så har jeg den. Hvor mange skud har den? 20. Jeg er ude for, så skyder den hurtigere. Nej, det er måske det samme. Ah. Jamen, den skal da lige teste, så. Okay, jeg troede, det var sådan et våben, man kunne finde i kister. Det, hvad er det jo så åbenbart ikke? Den er så åbenbart exotic. Man skal altid lige tage forsøg på noget scope, er det ikke reglen? 67, er det også, hvis jeg gør sådan her? Jeg kan godt kunne ramme. Jeg glemmer altid, at det er en burst. Så skal man selvfølgelig... Wait. Nå, det var ham. Okay. Så hvor meget var det i hovedet? 45. Når den går mere, når man... Ja. 67. Ja, okay. Og så gør den 45, hvis man ikke sigter. Okay, det er lidt bedre til at ramme, så. Den er sikkert rigtig god. Men det kommer så god. Nej, det er ikke Fireflies. Der mangler man måske så et eller andet, hvis jeg spray med. Fordi den her, den... Skal jeg lige... Ah! Oh, den var faktisk okay. Okay laser. Skal jeg lige bygge den inden. Så kan vi sigte. Og så skal vi hop. Skal vi hop? Oh my god. Den er irriterende. Fan. Den driller. Kan jeg ramme ham? Okay. Og det var ikke ham. Det var ikke. Det var det heller ikke. Det var en anden. Wait, jeg skal ikke smide den her. Hvad fanden laver jeg? Jeg står godt, at han kom derover. Det kan jeg ikke lige se. Hvad med Bushman? Han er stadig død. Nej, han er ikke død. Han er jo ved at genopstå, men han er altså... Han er stadig set bedre dage, synes jeg. Så er det, om jeg kan lade mig springe mig selv i luft med en RPG. Ved du hvad, det er lidt mere spændende. That's a lot of damage. Okay, fuck. Nå. No. Den der, ah. Er det på tide at bruge mit secret weapon, måske? Det kunne godt være, det var det. Det var faktisk helt klart på tide. Helt klart på tide. Helt klart, helt klart, helt klart. Ja, helt klart. Jeg fik godt nok ikke... Holy shit, jeg fik ikke brugt den der meget.
men altså, det er fordi... Jeg har altid en af med inventory, men jeg har det bare med at bruge både shotgun, sniper, RPG... Alt andet end SMG mere end AR'en. Fordi... Det er, når jeg ved, at de andre, de har sniper, så det er bare ikke... Så skal jeg passe på med at peak det med den der. Men... God start. Rigtig god start. Ja. Nu synes jeg, nu skal jeg lige prøve at bruge den lidt mere. Nu vil jeg bare gerne lige have et win. Lige starte dagen godt ud. Nu ved jeg, hvor man får den. Det vidste jeg ikke så dig, men det var rent tilfældigt, at han lige var der. Så det var meget heldigt. Ja. Så lad os ned og købe den igen, og så lige få den brugt lidt mere den gang. Og ikke bare på IO Guard, tænker jeg. Wait, fuck. Shit. Hvor der? Åh ja. Så skal man ud i en sodavand, så bliver man straffet, fordi en spil går i gang. Men hvis man ikke hænder en sodavand, så skal man vente 2-3 minutter på at komme ind i game alligevel. Altså, hvad fuck? Ja, det har han jo så ikke. Det er jo ikke så fedt. Det skal være fedt med en shotgun. Det synes jeg. Nu har der en shotgun i mester, men det er ikke det sødt af ham at komme der. Hvad kan man komme ind? Det er sneaky det her. Her? Åh, måske. Først i. Det ligner også sådan et sted. Og der er sådan en... Okay, der er han her. Jo, okay, han har det sted. Okay, perfekt. Hej, ven. Du er lige ved at gøre mig bange. Vi kan også hyre ham. Ved du hvad? Kom med. Det bliver hugget lidt, det her. Jeg skal passe rigtig godt på ham. Kan jeg komme igennem her? Det kan jeg ikke engang selv. Hvor er der en dør? Det er jo ikke alle, der er lige gode, så man skal lige passe på dem. Det er ligesom at spille med Xiaomi i det her. Kom, Xiaomi! Good boy. Så er det tid til Xiaomi's IQ-test. Xiaomi, kan du finde døren? Hvis jeg nu går herud. Sådan her, kan du så godt finde ud. Det kan han godt! Kæft, han er klog! Sådan, kom. Det er jo næsten ligesom rigtig Xiaomi, det der. Han kan også gøre for noget at finde døre, har jeg hørt. Xiaomi, du er langsom. Det er Xiaomi, der er mad. Kom. Se, så skynder han sig alt, hvad han kan. Se, hvor glad han er. Der er mad. Hvad fuck? Okay. Sniped, I guess. Holy shit. Xiaomi, det er ikke som man går ind i bussen. Ja, tag telefonen. Nej. Det var sjovt, han ramte den der. Okay. Han er ikke glad for telefoner. Hvad siger han egentlig, hvis man har klaret alle sammen? Having a great attitude will make you feel bulletproof. Feel bulletproof. Legal disclaimer, you will actually not be bulletproof. Okay, så jeg er ikke skudsikker. Noteret. You... No. Ej, den er equipped. Men det var der, den er på nærmere vej. Jeg kan bare se. Det vidste jeg ikke. Hvad fanden? Godt, Xiaomi! Du har dem! Ynde og Xiaomi på tur. Ud i den vilde nat. Xiaomi, hvad laver du? Xiaomi, nej! Xiaomi, Xiaomi. Tudis du. Det vil jeg sige, det er jo Xiaomi. Altså, prøv at se ham. Han dør lige med. Hvis han havde en slipgun, du kunne redde ham. Han lag. Det når jeg jo ikke. Det kommer jo ikke til at ske. Og hold kæft en timing ellers. Det kan noget. Ja, zoom jeg godt. Han kæmpede bravt.
30. Big damage. Han er ikke dårlig her med. Jeg kan ikke pumpe til. Han tjener også gode penge. Ja, han var ikke dårlig. Han vidste præcis, hvordan han skulle hittes. Den er jo heller ikke fortjent, når jeg kommer med 1 kill og til sidst. Men det er ligesom, at alle de bare er forsvundet. Jeg er dårlig. Hvad hedder det? Ja, og så, altså til sidst, når folk sidder i bokset, der kan man ikke bruge den. Spoiler alert. Det er det bedre han af, den eller en SMG eller en TTV, ikke med. Der fungerer den ikke. Nej, det er løgn, var det en Chimera den her gang? Wait, hej. Jeg har ikke set før. Nej. Så var en Chimera, så han sælger den ikke. Jamen altså, hvad? Så det er bare hovedet værd at leve, jo. Var det, wait, var det? Var det et jump? Og det var en anden en. Det var ikke ham. Åh, oh, okay. Og en lille jeg troede ham, der havde en jump shot, på han tabede mig med det. Sådan, okay. Men jeg havde også givet op, fordi... Eller ikke givet op, men... Jeg vil lige ind i et nyt game, fordi hvis jeg ikke kan få den der... Altså, hvad er meningen så? Lige lad være. Lige vent. Ej, lige vær. Mates. Lige... Respekt. Nej, jeg troede faktisk ikke, de kunne se en ind i buske. To be honest, derfor jeg ikke rigtig gør så meget ved det, men det kunne de så godt. Episk fight. Rolly musikken. Dan. Så sæt dig ild til den der kane der, for fanden. Nu død. Nå. Wait, den virker! Wait! Mate, kom her! Mate, kom her! Giv mig lige kram. Yeah! Vil du også have kram? Yeah! Ej, hvor godt. Den vidste jeg ikke lige, de havde fikset. Let's go. Det er løgn. Jeg havde også ikke det. Du havde også set det der. Hvor han kan... Okay. Skulle lige have et kram, inden du dør. Ja, farvel. Måske lidt toxic, det der. Men altså... jeg sagde da farvel til ham. Hvad for nis. Skal du også have farvel kram? God dreng. Fuck er det her? Åh, jeg er fan. Okay, Shumi, kom her. Hvor han danser også? Hvis han danser... Hey, det er lidt forkert dans. Kan du ikke lige join mig her? Nej, okay. Denied. Fair nok. Hvor er der taget på mig? Det gad han ikke. Go, show me! Dang it. Wait, det er ikke ham, der er target på mig. Hvor er der en der? Måske. Er der en? Jeg tror det var show me jo. Nu dør vi. Sådan, Shumi. Easy base, easy life. Let's go. Okay. Oh, det er fan af det der. Det er nice. Men Shumi, jeg tror vi dør nu. Eller du gør i hvert fald, fordi du kan ikke heal igen. Men den der. Ah, fucking skuffe revolver. Ved du hvad? Kommer til at fortryde af helvede det der, men vi tager den med.
Kan du lige lade være med det der? Det er så mærkeligt at skyde med den her sådan der. Den skyder ikke så lige så hurtigt som en normal burst gør. Det vil jeg gerne. Altså nu har jeg klaret alt. Today is gonna be a great day. Okay. I dag er en god dag. Up, show me. Der var han. Han er da godt nok irriterende ham, det synes jeg. Han træder så længe ham, det synes jeg. Hvad er der mats? Er det worth? Det er ikke worth, fordi jeg dør. Prøv at først gøre, at nogensinde har fået et kill med den. Jeg tror, jeg stod ham den anden i live. Jeg er enig ved den. Lidt sen nu, han spiller mig. Den er fed nok, tænker jeg, at den er i spillet, faktisk. Jeg kan godt lide det. Den er hyggelig. Spiller, når jeg er så stacked nu, som jeg er, så er det så bare dejligt. Ej, nu skal du... Det er pisseuheldigt, det der. Det gider vi ikke. Lad nu være. Du bliver ved at fight med ham den anden. Jeg gjorde ikke noget ved dig. Skal vi lige huske. Jeg synes ikke, du skal være en kind of mig. Jeg har lige lovet med at skyde for dig, som jeg havde muligheden. Okay, så der brænder det. Et. Et. Hvor flere af dem der? Det er fandme akavet. Oh fuck. Det er også akavet. Ja, du er det. Ja, det var lidt det eneste chance, jeg havde under snipe der. Ja, der... Hvorfor... Så er jeg sød ved ham der. Lad mig, jeg har et frit snipe i ryggen. Lad mig snipe ham. Har det helt stille og roligt. Så bønner han fanden, kan jeg stille efter mig, den bitch. Ej, men folk, de er så disrespectful. Det er jo helt vildt. Jeg synes, det er vildt, faktisk. Ja, nu er vi ret langt hen i sæsonen. Og de har stadig kun nerfet den der recon scanner én gang. Og det var ikke ret meget. Og de er ikke rørt ved UFO'erne. Og de er ikke rørt ved Railgun. Sådan Railgun, den er ikke så galt. Altså, det er sjældent, den er træls. Det er kun grund af scanneren der. Det synes jeg faktisk, det er voldsomt. Jeg synes, det er voldsomt, at de ikke kan gøre noget ved livene på UFO. Jeg synes, det er fair nok, at den er pisse irriterende, når den smadrer alt. Men jeg synes, det er voldsomt, at den har 3 liv. Den kan have 3 liv. Jeg kan vel også bare være en brokmål, der spiller arena, men... Hvis man gerne prøver de nye våben og sådan ting, så er det jo ikke så sjovt i arena. You kidding me? Så den ene gang, jeg først lander herovre, så er han ikke... Ej, men altså for helvede. Jeg tror bare, han hader mig. Det er fordi, jeg kalder ham Shumi. Det er ikke usængeligt. Altså, jeg vil heller ikke blive glad for, at vi gør det. Ej, sorry. Jo, han er en dejlig lang. Jeg må lige rundt om call og kig. Ellers så er det square list. Altså, han er her. Tror jeg. Er det ham? Han kan også være hernede. Nå. Jeg kan bare se. Show me, gør noget. Han har en big pump. Show me, gør noget. Okay. Jo, men du gør ikke nok. Han står bare og kigger, Shum. What? Han er godt loot. Holy shit. Altså, så støder Shum selvfølgelig også. Jamen, den er ikke så god. Spoiler. Jeg vil tage din skar igen, hvis jeg var dig. Men... Det må du selvfølgelig til at stemme. Ja. Den er... Den er sgu ikke så god. Det synes jeg ikke. Det er lidt ærgerligt. Hvad nu det her? Nå, det er det der imposter. Ja, det skal vi ikke spille. Ja, det... Jeg er sgu skuffet, det er specielt... Eller det var... Havde det været et normalt våben, og man bare fandt det sådan, så er det okay. Men fordi man skal betale 500 guld for den... ikke mythic, hvad hedder det? Exotic våben, og det er så sådan... Burst der, som... Det kan godt være, den skader lidt mig i hovedet, men... Nej... Det synes jeg ikke, jeg synes ikke, den er særlig god. Men nu har vi prøvet den, og så behøver jeg ikke købe den igen. Stadig min yndlingsvåben, PT i hvert fald, er de der Exotics. Udover selvfølgelig Slip Gun, for den er ret OP. Det er stadig den der pistol, Shadow Tracker. Piu, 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 en der. Den går alligevel lidt ondt.
jeg synes ikke, så er det god, den er. Men det kan være, at nogle af jer, der kan lide den, hvis jeg er rigtig glad for Burst. Altså, det er faktisk normalt, men den er jeg ikke glad for, så det kan også godt være det. Jeg ved det ikke. Den lort, synes jeg. Ja, yeah, man har prøvet den, som sagt. Hvis du kan lide videoen, og er glad for at show me her med, så må jeg lige smide den her video i like, og abonner på kanalen, så jeg kan få pris på. Så må have en rigtig god dag. Bye bye.